Nå. Oh, vi er allerede klar jo. Kæft, vi begynder at have godt hold os. Så tager jeg Garner ud. Det bliver jeg nødt til, hvis jeg skal have Onana ind igen. Jeg har bare sådan lidt Gaia. Han spillede vel godt i sidste kamp. Gjorde han, ikke? 6-4-80. Onana var faktisk lidt bedre. Ja, vi tager Onana ind. Vi tager Onana ind igen. Eller hvad? De spiller faktisk godt sammen. Ved du hvad, Gaia? Du får lov til at lige få et par kampe. Og Dama er tilbage. Der kan jeg tilbage. Og ellers så kører vi bare, som vi plejer. Vi er på hjemmebane. Positivt. Op, lidt op igen. Og overlaps behøver vi ikke. Nej. Let's go. Palace, 11. plads. Den skal jo gerne vindes, den her. Hvad har vi her? Det er vigtigt at få det mest ud af. Ja, vi forventer en hjemmebane, så det gør vi. Det gør vi. Go on, boys. En hurtig god start på kampen kunne være lækkert. Og der kan jeg skulle lige til at sige, welcome back, my guy. Starter kampen godt ud. Det ligner, der er fin kontrol over det, så jeg tror egentlig, jeg lader drengene spille lidt, uden at sige for meget. Altså, jeg er 31 minutter spillet Mykolenko med en lang bold. Den bliver ikke noget issue. Så skal vi vinde den her duel. Vind den, ellers scorer de. Det gør vi. Mykolenko. Op til McNeil. Lang bold op til Daka. Han er back. Patson Daka, min dame her, er back on track. 1-0 til det toughest. Let's go. Nå, hvad har vi her? McNeil vinder ikke den her duel. Det gør Gaye dog. Gaye, du kurerer lang bold op til Daka. Oh. Daka. Nå, drengene, de skal lige fortsætte. Fortsæt nu for helvede. Fortsæt nu, vi er langt fra fat. Der var masser af plads der. Fjordside 9 ligger den ind til. Jeg skulle lige til at sige, laver en assist. Daka. McNeil, læg den over. Der kommer han. Åh, kan du lide, hvordan kan du ikke vinde den der? Gaye, han bosser den der midtbane der. Ikke offside. De hænger dernede. Dommer, ref. Hvad? Hvor? Pff. Dårlig streg, Imo. Dårlig streg. Kom nu, drenge. For langt mere. Kom nu. McNeil er i gang med en sindssyg kamp. Vi kan da bare fokusere på at spille over på anden side, så hvis det skal være på den måde. Uhadaka. Der er straffe. Så skal der også være rødt kort. Yes! Er der straffe egentlig, eller er der frispark? Der må så være frispark, I guess. Ja, der var frispark. Men rødt kort. Solid. Kan vi så ikke bare sætte tempoet højt op egentlig? Umuligt, de kan gøre noget ved det. Mykolenko med bolden. Gaye. Lægger den til McNeil. Smækker den ind over. Der kommer Gray. Oh. Delali. Smækker den ind. Rød videre, Gaye. Og han har selvfølgelig fortjent et passe. Han spiller fremragende ind på den midtbane der. Gaye gør det simpelthen. Og nu skal vi have lavet nogle ændringer. Vi skal have sparet nogle spillere her, tænker jeg. Ej, så har vi ikke flere. Nå, fint nok. Mykolenko er den eneste venstreback, vi sådan har, så det er fint nok at fremad. Nå, lad os se her. Får vi bare basser for sjov nu, eller hvad? Det gør vi da! Kan vi lytte? Og det lader aldrig med assisten, chat. Det er en vigtig detalje. 3-0 to the toughest. Hvorfor er de sure? Er det fordi, de ikke har fået ros, eller hvad? Ej, Kevin Løven, han er jo fucking sindssyg. Var der offside der, really? Var der offside? Selv var der ikke det. 4-0 til det tørre fest. Drengene er glade, undtagen Koeman og... alle dem, der faktisk kommer ind, er glade med 4-0 slutresultat. Jamen altså ja, jeg kan jo fortsætte med at rose drengene. Det går jo fremragende. Vi kan jo ikke sige så meget andet. Vi skal måske til at lave lidt ændringer, sådan vi skal ikke overtænke for meget, selvfølgelig, men... Vi skal også have lavet nogle andre. Vi skal have lavet en ny taktik her ved siden af, så vi kan træne noget andet op. Og så skal vi have sat hjørnesparks, en strukser også. Det vil nok også være smart. Vi skal bare sætte. Og så skal vi have den ind i det lille felt. Om og det samme herover. Ind og genere. Det lille felt. Præcis. Om sådan der. Mangler jeg at gøre noget her? Ikke rigtigt. Altså det eneste forskel, chat, det er, at vi har fået Holgate ind, og det er fordi, det så kort skal blive lidt halvskadet. Så den er jeg spændt på at se, hvordan det kommer til at gøre. Men ellers, ud over det, så tror jeg ikke, der er så meget andet at sige. Vi skal bare fortsætte form, jo. Vi er noget lidt på dødboldstaktik, og vi har ikke lavet ny formation endnu, men det må være, hvad det er. Jeg er klar mod Aston Villa. De ligger ret godt til, er jeg ret sikker på. Så lad os se. Jeg er lidt spændt, det er også på udebane. Ikke fordi deres opstilling ser super stærk ud, Imo. Ja, okay, de ligger lige point med os, ish. Okay, interessant. Nå, lad os se her. Gaye. Keen med en lang bold, og Dama vinder den ikke. Skidt. Jeg skulle lige til at sige. Nå, Ducré med bolden. Før den frem. Let's go. Kabeluren lægger den ind. Daka. Vi opmunder drengene. I gør det fint, drenge. I gør det fint. God start. 0,35. Expected goals. Vi skal have score her.
Ej, så er man muren. Hvorfor der skal jeg, der tager frispark for os? What the fuck? Er det en dum kontra? Det er bare god fodbold, det her. Det er bare god fodbold, Imo. Det er en dum kontra, der kommer nu, er det ikke? Godt taklet i første omgang. Godt taklet i anden omgang. Kunne vi please få en der highlight? Kunne vi please fortsætte? Kunne vi please få stoppet highlight? Hvorfor er highlightet så langt? Ej, nej, nej. Please sit offside. Please sit offside. Please sit offside. Please sit offside. Lige to sekunder, mate. Lige to sekunder. Yes, vigtigt. Vigtigt. Oh my god, jeg troede lige. Kom nu, boys. Oh nej, hvad der sket her? Hvad der sket her? Hvad der sket her? Du kurerer ud med en skade. Ej. Jeg tager Iwobian. Lidt bold call. Lidt bold call, men vi tager Iwobian. Ikke blive straffet nu, boys. Ikke blive straffet nu. Ikke blive straffet nu. Fornemt. Det er fornemt. Lige en pause endda. Jeg synes, vi har været uheldige. Det har vi også. Fordi vi har expected goals. Vi skal egentlig bare keep on going. Opmunter lige drengene. Lige op i gear igen. Get back on track. Lad os se her. Patterson smækker den ind. Bliver clearet. Kan vi vinde den her? Det gør vi første omgang lidt halvt. Hvad sker der her? Vender vi igen, så det er Wobi. Wobi snork sover. Hvis det koster et mål, det der. Wobi, du er heldig. Du er heldig. Kom nu, boys. Opmunter. Vær nu glad for at spille fodbold. 20 minutter igen. Onana ind. Hvem spiller lort? Daka har en forfærdelig kamp. Holy moly. Der er alt for meget plads. De kommer til at score her. Det gør de. 100%. Ja. Game over. Vi taber sgu. Vi taber sgu til Aston Villa. It is what it is. Men er fuldtid. Taber 2-0. Vi kan ikke vinde alle kampe. Ved. Boys, lad være med at være så negativ. Lad være med at være så negativ. Ja, jeg tror vi roller. Jeg tror vi er klar. Brighton, come at me. Jeg håber altså, Darker lige kan få en lidt bedre kamp. Fordi han havde en shitty ass kamp sidste kamp. Lad os se. Ej, jeg har ikke puttet til Korsk igen. Det er måske lidt sats, men lad os nu se. Come on, boys. Hun lige spillet fint op. Mykolenko. McNeil. Mykolenko. Godt spillet der, drenge. Godt spillet. Ja! Yeah! McNeil med sit første mål den her sæson. Let's go, så er vi i gang. Forlange lidt mere, drengene. Vi kan godt forlange lidt mere. Come on. Pause 1-0 til The Toughies. En vildt god første, der er blevet ved. Let's go. Kan vi presse op? Det gør vi. McNeil. Smækker den. Kan vi løbe en hatte OP og have der anden? Er du sindssyg, mand? Gaia kunne godt ryge ud. Du kunne ræde ind med dig. Ryan Hill kunne godt komme ind. Tarkovsky kunne godt ryge ind. Sørler kunne godt ryge ind. Ja, det er det, vi gør. McNeil. Kom med den. Kom med en lægge. Kom med det. Luk den. Yes! Der var vi great. Let's go! Let's go! Lad os se. Brian Hill. Mister bolden. Kan vi få samlet op igen, drenge? Kan vi få samlet op igen? Lad nu være. Lad nu være. Lad nu være. Ikke gør det spændende. Vi behøver ikke gøre det spændende. Hvad sker der her? Hvad sker der her? McNeil. Clean sheet, please. We need that clean sheet, baby. Let's go. Let's go. Endnu en god performance af drengene. Jeg klager ikke. Og vi bringer os op på femtepladsen. Det er ikke dumt. Nå. Vi er klar til endnu en kamp, tænker jeg. Sheffield United på udebane. Jeg tror egentlig ikke, der er så meget, jeg venter. Jeg tror egentlig bare, vi skal køre på lige nu. Mens det går godt. Så let's go. Kom nu, boys. Ind og gør en forskel. Ind og gør en forskel. Vi er klar. Sheffield United, lad os lige se, hvilke signings. De kører selvfølgelig 5-mands. Ellers er det ikke så meget specielt. Nå, Daka. Lad os se. Kan vi få noget af den her Ducouré? Der er masser af plads. Og der bliver selvfølgelig også scoret. Der er ikke offside. Nej, der var ikke offside. Der var ikke offside. Det er jeg ret 100 på. Kevin Løven scorer for endnu en gang. Han er brandvarm for os. Mål godkendt. Selvfølgelig er det godkendt. Kevin Løven med sit 11. sæsonmål nu. He's looking very, very nice. Kevin Løven, han gør det. Han gør det. Han gør det. Han gør det. McNeil 3-0 til Everton på udebane. Efter 21 minutter. Der er ikke så mange, der kan klage. MG out. Det er en død fugl. En død fugl. Gray på bolden smækker den ind. Og så står der 4-0. Michael Keane gør det til 4-0 efter 25 minutter. Så har vi 27 minutter. Endnu et highlight. McNeil smækker den ind. Og der kommer Kevin Lewin og gør det igen. Ej, nej, nej. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige efter en 5-0 efter 27 minutter, drenge. Holy moly. Holy moly. Målscoren fejler i hvert fald ikke noget. Skal vi lige kigge på de andre? United står der stadig 0-0. De ligger totalt på førstepladsen. Altså, hvis vi kan snige os tættere på nogle af de hold der, så bliver det jo først rigtig spændende. Nå, lad os se her. Gaia. Lang bold op til Daka. Smækker den ind. Kevin Lewin med sit hat-trick. Gør det til 6-0. Wow. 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 Ja, udstrækte arm.
Ja, ja, men jeg kan jo ikke sige så meget andet. Jeg kan bare give ros til hele holdet. Jeg vil dog sige, lad os være lidt forsigtige. Lad os gå lidt ned i pres. Det er sgu ikke fordi, at vi behøver at bruge så meget energi. Tempo behøver ikke være så højt tidligt. Nej, det behøver vi heller ikke. Jeg kan ikke rigtig se Kevin Lyonen ud, når han er på et hattrick. Det er lærligt, kan få lov at ryge ind. Andre, der ikke plejer at få så meget spil, så Iwobi kan ryge ind. Hallgate kunne egentlig også godt ryge ind. Eller nej, vi tager Koeman ind. Ja, vi kører den lidt sådan her, tænker jeg. Ligesom vi gør her i anden halvleg. 2-0, ja. 6-0, mine damer og herrer. 6-0 på udebane. Et hattrick af Kevin Lyonen. Jeg kan ikke klage. Vi ligger på tredjepladsen. Vi er 4 point bag United, som ligger på førstepladsen. Som vinder 3 over Brighton. Så det ligner ikke rigtigt, at vi kommer tættere for dem. Liverpool vinder også. Men det ser rigtig godt ud. Efter 13 runder. Det ser rigtig, rigtig godt ud. Nå, så er vi klar i hjemmebane. Kina blev lidt skadet. Alright. Så er der jo ikke super mange ændringer, faktisk. Så er det jo egentlig bare Brentwaite, der råd ind. I stedet for Kina, som er lidt halvskadet. Og ellers så fortsætter vi bare. Fordi det her hold, det ødelægger jo folk lige nu. Altså sådan... Bønne ligger nummer 17 i ligaen. Vi er på hjemmebane. Det skal gerne give 3 point. Nå, lad os se her. Vi spiller den op bagfra. Det kan jeg godt lide. Patterson. Meter. Mister bolden. Puh, ja. Lidt en dårlig start på kampen, vil jeg sige, Imo. Ikke fordi det ser super godt ud lige nu. Nå, lad os se. Der kan lege en bold til Kevin Lyonen. Ej, hvordan får han ikke sparket den ind? Jeg tror sgu ikke, der er offside, fordi han står inde på stregen, hvad jeg lige sådan kan se en af vores spillere, det er ikke så godt. Mål er annulleret. Oh, wow. Lucky us. Gør jeres ting. Du presser op her. Vinder bolden. Gray. Leve. Daka! Yes! Patson Daka gør det til 1-0. Nå, lad os se, om de har tænkt sig at svare igen. Eller hvad? McNeil, lang bold op. Jeg tror, det kan vi lyve med at få den. Kan vi få presset op her? Du går af. Godt spillet! Godt spillet, McNeil. Melder sig godt ind i kampen. 2-0 lige en pause. Vigtigt. Vigtigt at gå til pause med en masse lækkerier. I spinner genialt. Bliv ved. Let's go, boys. Det ser virkelig godt ud for os hold, det her. Det er sgu godt kørende lige nu. United står stadig 0-0. Har fået et rødt kort. Burnley, hjørnespark, smækker den ind. Den røver over målet. Kan vi få lukket kampen her, eller er det en kontra for Burnley, der skal melde dem ind igen? Garcia skal gerne få den der. Det gør han ikke. Får den dog der. Det er godt at agree. Læg ham videre. Kan vi løbe ind? Skyder den stensikker den. Lukket og slukket 14. sæsonmål for Kevin Lyonen. Han bomber målet. Men det sagde vi også til at starte med, at det skulle han sgu nok få gjort. Vi ruller faktisk alle lige nu. Der er faktisk ingen problemer overhovedet. Ingen issue. Så det ligger nok. Så her Gray. Lægger han til Tarkowski. Videre Tarkowski. Lægger en lang bold op til... I don't know. Den vender vi dog igen. Iwobi. Lang bold. Og der kan han sparke den ind. Vi hygger os jo. Vi hygger os. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Vi ødelægger jo holdet lige nu, og jeg prøver ikke engang. Altså, det er ikke engang... Jeg føler ikke engang, at jeg gør noget. Det er bare mange simple ting, som gør, at vi bare skruer hele tiden lige nu. Men vi klæder det ikke. Det gør vi da overhovedet ikke. Lad os da bare lige få sparet nogle spillere, du. Holy moly. 5-0 til Everton. På Goodison Park. De kan vel vist ikke være helt utilfredse. United, er de bagud? De kræfter med bagud. Hvilket bringer os kun 1 point bag United. Kun 1 point bag... Det er vel bare den kamp, vi egentlig skal holde øje med. Ej, er det virkelig clean sheet, der rører? Det er det. Pickford? Maskine? Jeg kan jo blive ved med at rose folk til skyerne. Altså, hvad fanden skal jeg sige efterhånden? Holy moly, dude. United, de ender så også med at tabe. Hvilket gør, vi kun 1 point bag dem. Og vi er 2 point ned til Arsenal, som er ude for top 4. Jeg glæder mig lidt til at se nu, når vi begynder at komme ind i de tough kampprogram. Fordi at, jeg føler lige nu, der møder vi også rigtig mange hold, hvor det selvfølgelig er med os. Men vi klarer ikke. Vi klæder ikke. Ja, stemningen i klubben er fremragende. Jamen, vi står jo bare i den situation, hvor vi vel egentlig bare skal køre på. Jeg kan ikke se, hvorfor jeg skulle ændre noget. Jeg kører bare. Jeg roller. Vi tæver alle hold lige nu. Så lad os se. Knyder næven. I må ikke lægge den gode steam nu. Hold den kørende. Let's go. Rams, de ligger nummer 9. Det er jo da, vi skal slå. Vi ligger nummer 2 i ligaen. Nummer 2, boys. Og der er allerede et highlight. Wolverhampton. Smækker den ind. Vi clear den. Gray. Ligger en lang bold. Der kan ramme overlæggeren. Øv. Det havde været en god start. Det havde været en dejlig start. Jeg skal lige se, hvem United møder. United er foran 4-0. Okay. Nå. Okay, de så også spillet lidt længere tid, men far. Stadig. Det er lidt irriterende. Gør det ikke spændende? Nej. Tarkowski redder dagen. Han redder dagen. Han tager ansvar. Jeg kan lide det. Takler også bolden der. Fuldstændig game changer der Tarkowski.
Der er straffe. Ej, nej. Hvis jeg var træner i alle lige nu, ikke? Jeg havde sprintet ind på banen og kysset med Tarkowski. Er du sindssygt en game changer, han lige får lavet der? Er der okay, jeg skulle lige så sige, hvis der ikke var straffe. Kan vi løbe en? Vores topscorer den her sæson, tag ansvar. Fuck, jeg troede det. Jeg troede søst lige 1-0. Hvor det er vigtigt. 15. sæsonmål for Kevin Løven. Det er crazy. For langt mere, drengene. Jeg føler ikke, vi er done endnu overhovedet. Ja. Nej, der kan. Så er der masser af plastic grey. Vi skal udnytte den. Godt taget. Det er rigtig godt taget. Lægger pres på. Jeg kan lide det. Beholder presset. Lang bold op til McNeil. Smæk den over. Hvordan der ikke er mål der. I don't fucking know, dude. Der kommer der. Ikke sit offside. Fordi det er så flot headet ind. Det er så flot headet ind. Please. Yes. Målet er godkendt. 2-0. Hvor er det vigtigt. Hvor er det vigtigt. Woo. Let's go, boys. Let's go. Patterson på bolden. Smæk den ind. Daka, du er farlig. Jeg kan lide det. Anyways, det ligner, at vi kører hjem. Endnu et clean sheet. Det er lækkert. En god sejr. God præstation. Det er godt klart, drengene. Vi sender assistenttræneren afsted. Og vi ligger jo stadig deroppe og kysser med United. Nu har vi Fulham. Vi har West Ham. Og så kommer City.